Mit navn er André Rusevski. Jeg er administrerende direktør i Netcompany. Jeg er uddannet på Aalborg Universitet. Dimitteret i 1993 som kandidat i matematik og datalogi. Vi har Aalborg Universitet på besøg. Altså, det er ikke så tit, jeg får lov til at sidde og kigge på noget. Der er meget copy and paste, er der ikke det? Så skifter man værdi ud. Det der, det er sindssygt, det havde vi jo ikke. Man bare hopper rundt på den måde der. Jeg ansætter utrolig mange mennesker, som har taget den samme uddannelse som mig på Aalborg Universitet. Så jeg kender også rigtig meget til dem i dag, når de kommer ud. Fagligt er der bare ikke noget at komme efter. Det er topniveau. Og med den rigtige indstilling til det, der er stadigvæk mere, jeg kan lære. Universitetet har formået at følge med tiden. Det er meget højt niveau. Man ser tit fra andre universiteter, at man kan godt producere en stjerne. Man kan måske også godt producere nogen, der sidder og laver noget bagefter. Hey. I samarbejde med en virksomhed. Men det er meget, meget sjældent, men igennem det helt studieforløb faktisk praktiserer begge dele. Altså det at levere som et team, hvilket vi har den grad brug for ude i erhvervslivet. Og så det også at turde sige, hey, det her er jeg nødt til at sætte mig ned og lære. Det er jeg nødt til at være dygtig til. Måske en af de dygtigste til. Det vælger jeg også kunne. Den kombination er helt unik. Og det mener jeg faktisk, at Aalborg Universitet er det bedste universitet i Skandinavien til at levere. Er du på med nogen nede fra Vietnam, det der? Se, det at strukturere og begrænse det, man vil nå til noget, som giver værdi, hvor er den grad stadig i dag. Også respekten for, at det måske ikke lige præcis er din idé, som alle omfavner fra starten af. Det kan være, at den skal tilpasses for, at vi alle sammen forstår, hvor vi skal hen. Det lærer man også rigtig meget på universitetet.